Anton har aldrig lavet stand-up før. Jeg optager nu for første gang med materiale, der er skrevet i sidste. Vi står om til De er kendte, men ikke for at lave stand-up. I den her uge kan du se Cecilie Frøkjær, Signe Lindkvist, Mark Stockholm og Basim. Det er sjovt. Og dig, man. Som hver har fået 5 dage til at forberede et helt stand-up-show. Ja. Og jeg skal ikke selv tage tøjet af, men... Hvad så kommer det til? Ej, prøv at der er kraften så mange mennesker, de står og glor. Se, hvordan det går fra mandag til torsdag 21.50 på Super.